Hej derude. Så er det tid til igen at få lavet en aktivitet fra Sigurds Danmarks Historie. 42 aktiviteter, som vi selv kan lave. Og det, vi skal lave i dag, det er en traktat. En traktat er jo en aftale mellem flere parter, og i det her tilfælde har jeg valgt at lave en hustraktat. Til det skal jeg bruge noget pergamentpapir, som vi ikke har med. Det skal vi selv lave, skal nok fortælle jer om lige om et øjeblik. Noget blæk til at skrive med, kan se, jeg har været i gang. Noget satinbånd, en saks, kartoffel til at lave vores sejl, hvor vi også skal bruge stearinlyset, og så en skrivefjer. Skrivefjeren har vi allerede prøvet at lave. Jeg skal nok lægge et link ind nede i beskrivelsen, så I kan se, hvordan man gør. Det her er selve pergamentpapiret. Det har jeg taget, helt almindeligt stykke papir, og varmet det i ovnen, efter at jeg har pladret det til i noget fortyndet madkulør. Jeg har tidligere brugt te til at ælde papir, men madkulør virker helt vildt godt. Det skal varmes i ovnen ved 50 grader, indtil det er helt tørt. Husk at holde øje med det, fordi det kan altså pludselig gå lidt stærkt. Her skal vores traktat jo selvfølgelig skrives, og jeg har lavet en husets traktat med nogle, synes jeg selv, meget gode aftaler, vi skal have her i huset. Ryd op efter dig selv, vær artig, opfør dig ordentligt, vær ærlig, hjælp andre, føl dig hjemme og pas på dig selv. Og så kan vi jo lige tilføje i seng, så man måske kan se. Altså først så har jeg en ubehjælpelig håndskrift, det lever vi lige med. Men her igennem, først var det meget klattet, og så pludselig blev det faktisk lidt finere, fordi jeg fandt ud af, at hvis jeg nu spidsede min fjer her med skrivested, så blev det noget nemmere at skrive pænt, eller pænere i hvert fald i mit tilfælde. Så er den klar. Så skal vi jo have lavet noget til vores sejl, og i Sigurds Danmarks Historie har han lavet et ret fedt sejl. Jeg er desværre ikke lige helt så kreativ, så jeg har lavet sådan en ruder her, som vi skal bruge lige om lidt. Vi skal have rullet traktaten sammen. Desværre har jeg valgt lidt tyndt papir, så mit blæk er gået igennem, så det starter vi lige med at rulle sammen, så man ikke kan se det. Sådan her. Og det skal jo så bindes sammen. Her vil det helt klart være en fordel, hvis man er lidt flere. Men det er jeg ikke. Sådan. Og det skal være en dobbeltknude, så den ikke går op. Og det må ikke være helt så lange enderne. Det her silkebånd har jeg købt i en helt almindelig hobbybutik. Sådan. Det vi så skal nu, det er, at vi skal jo have forseglet den her, og det skal vi jo have gjort ved hjælp af noget stearin. Så det drypper jeg lige til her. Det kan være en rigtig stor fordel at have noget underlag, så man ikke er bange for at dryppe ved siden af. Nu leger jeg lige hardcore her og gør det ud, det kan være, at jeg fortryder det senere. Det tager lige lidt tid, og jeg vil gerne sørge for, at det er stort nok til, at sejlet det kan være der på. Men det skal jo helst ikke nå at tørre, så vi har lige helt travlt. Nu er den selvfølgelig rød. Det var sejl jo dengang i teorien, så kunne det have været hvilket som helst lys, man havde gjort det med. Men nu bliver det rødt. Nu er vi der lige straks. Sådan. Så tager vi vores sejl. Sådan. Her vil det helt sikkert have været en fordel at bruge et mønster, som var mere tydeligt. Man kan lige ane rudersymbolet, men ellers så ville et mere karakteristisk være rigtig, rigtig godt. Men her har vi traktaten, og den skal jo for evigt overholdes mellem de parter, som der er involveret. God fornøjelse med det derude.